så er det blevet tid til ansættelsessamtaler til praktikantstillingen her i Antidemokratisk Festival. Til stede er undertegnet Frederik Silius, min medvært, Rasmus Bruun. Ja, tak. Og vores PA, vores personal assistant, Rune Christian Holger Jørgensen. Er det rigtigt? Det er helt korrekt. Godt. Og Rune, du skal ikke sige noget, medmindre du bliver spurgt. Vi har jo sat en annonce i Tidende, i Politikken, hvor vi har eftersøgt en praktikant. Og det er, hvad det hedder, det er jobopslag, det lyder sådan her. Ja, læs højt. Føler du også, at demokratiet har spillet fallit? Går du også med fornemmelser af at stå uden for samfundet? Synes du, de folkevalgte er en flok levebrødspolitikere uden ægte holdninger? Så kunne du måske tænke dig at være praktikant på Antidemokratisk Festival. Antidemokratisk Festival er en programrække i juli og august, det er nu jo, på Radio 24/7. Programrækken kulminerer i en hyggelig festival for alle antidemokraterne i Danmark i medio august. Vi søger en praktikant, der kan hjælpe med alle de praktiske udfordringer, der er i forbindelse med afvikling af radioprogrammerne og festivalen. I anerkendelse af, at praktikanter i mediebranchen er dem, der laver størstedelen af arbejdet, skal du være flittig, kreativ, fritænkende, demokratikritisk, selvstændig og åbensindet. Ansættelsesperioden vil starte den 30. juni kl. 14 og løbe ind til den 15. august. Det vil være en fuldtidsstilling på mellem 37 til 80 timer om ugen. Lønnen vil være 1 kilo finsølv til en forventet værdi af minimum 25.000 kroner i år 2020. Minimum? Det sagde jeg også. Okay. Henvendelse kan ske på adf@radio247.dk. Færdig. Altid os. Og det væltede ind. Vi har fået simpelthen så mange ansøgninger. Vi har fået en 50-60 stykker, og ja. Det har været hårdt at læse med alle sammen. Mega hårdt. Det er ikke alle, der er lige gode til nu til sager at komme her. Nej, men altså, det, der tænker jeg også, at vi må være lidt åbensindede. Ja, ja, helt klart. Altså, fordi man kan jo sagtens være et begavet menneske uden at kunne stave. Ja. Altså, det er masser af mennesker, der er. Men vi har alligevel fundet tre velskrevne ansøgninger. Ja. Fra tre meget demokratikritiske mennesker, forhåbentlig. Yes. Vi skal tale med dem nu. Den første, vi ringer til, hun hedder Sissel. Ja, jeg tror, hun hedder Sissel. Ja, det er med Z. Ja. Sissel. Ja, Sissel. Jeg ved Sissel. Ikke. Ringer du? Er det nu? Ja, ja. Hvorfor ringer den ikke? Sådan. Det er Sissel. Ja, hej Sissel. Det er Rasmus og Frederik fra Radio 24/7, Antidemokratisk hej. Festival, ADF. Hej. Hej. Med os har vi også vores personal assistant, Rune. Okay. Nu må du gerne sige hej, Rune. Hej Sissel. Hej Rune. Rune kommer ikke til at blande sig så meget i ansættelsessamtalerne, medmindre at det er meget vigtigt. Okay. Så ham skal du ikke tænke så meget mere på nu. Det var bare fordi, at det er meget godt at vide, hvem der sidder i rummet, ikke? Jo. Ja. Jeg vil bare lige sige til at starte med, at jeg har aldrig nogensinde afholdt en ansættelsessamtale før. Det har jeg heller ikke. Okay. Så vi er ikke nødvendigvis. Har du været til jobsamtale før, Sissel? Nej, det har jeg faktisk ikke. Så de er alle sammen nu viser. Okay, så kan vi jo faktisk godt tillade os at spørge om hvad som helst. Ja. For eksempel, det er meget rart for os at vide, om du er gravid. Det er jeg ikke. Det er du ikke. Lever du i et fast parforhold? Nej. Så du har ikke nogen kæreste? Nej. Okay. Det er jo meget godt. Og du har ikke påtænker ikke at blive gravid inden for den næste måned? Nej. Godt. Okay, det er rigtig godt. Det er jo en rigtig god ansøgning, du har skrevet her. Jamen, tak. Først og fremmest, hvorfor synes du, at demokratiet har spillet fallit? Nu læste jeg jo jeres programbeskrivelse, og det synes jeg faktisk er sådan et meget godt eksempel på, hvorfor demokratiet har spillet for lidt. Altså den der, blandt andet de der, undersøgelser, der har været. Mm. Det synes jeg er et klart eksempel på det. Ja. Altså, det du mener er, at fordi folk har mistet troen på det, så har demokratiet også spillet for lidt. Ja. Så synes jeg da også, at man skal være kritisk over for sådan nogle fastfrosne idéer. Det kan vi godt lide at høre. Ja, det er vi meget enige med dig i. Mm. Vi har jo selvfølgelig googlet dig. Ja. Det gør man jo. Hvis, ja, der er jeg har da også googlet jer. Nå, har du det? Okay. Det var meget svært at finde Rasmus, var det ikke det? Jo, lidt. Jeg var let nok at finde, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja.
Nå, det er sjovt, sådan nogle ting. Der er jo lidt flere, der hedder Rasmus Bruun, det må jeg ærligt sige. Men du skal prøve at skrive Rasmus Bruun skuespiller, så skal du altså se, hvordan der vælter billeder frem af mig fra diverse roller i film og tv-serier. Du behøver ikke gøre det nu. Det kan jeg forestille mig. Ej, men det vil jeg lade være med. Sissel, prøv at... nu har vi jo... vi har lige læst din ansøgning her. Kinesisk på A-niveau. Ja. Hvor godt er det? Er det sådan noget... hvor ligger banegården? Kan du pege mig i retning af den nærmeste slagter? Er det sådan på det niveau, eller er det sådan mere... Ja. Okay. Ja. Hvordan vil du sige det på kinesisk? Altså, jeg vil nok sådan... Altså, jeg har det personligt har det bedst med sådan først at skrive det ned og sådan noget. Ja. Men, altså, jeg kan også... Sidste år, der var jeg i Kina, og der spurgte jeg nogen, om de kunne lære mig at danse. Fordi de har sådan noget med, de tilbærer stadigvæk Mao, og så har de sådan nogle æresdanse og sådan noget. De tilbærer stadigvæk Mao dernede? Ja. Og det er jo godt at høre. Ja. Hvad... og du spurgte på kinesisk, kan I lære mig at danse? Ja. Hvordan lød det? Det er bare, jeg kan godt tænke mig at høre noget kinesisk. Jeg kan sige, at demokratiet er i krise, ja, for eksempel. Det vil vi gerne høre. Minju feng bao, tror jeg, det er. Minju? Minju? Minju feng bao. Feng bao. Den er også meget nyttig for os at kunne den der. Det kan vi så nu. Hvis du skulle direkte oversætte det til dansk, hvad er så det? Hvad betyder det så? Jeg kan godt tænke det mig, hvordan er demokrati og krise bare sat sammen. Vi har også googlet os frem til, at du på et tidspunkt har stillet op for Enhedslisten. Ja, det er også rigtigt. Men det har du fortrudt? Nej, det har jeg ikke fortrudt som sådan. Men jeg synes, at jeg er oplevet nogle forskellige ting under valget, som har gjort, at jeg måske sådan, har fået mine øjne op for, hvad demokrati også er. Mm. Hvad oplevede du? Jamen, jeg tror, vi alle sammen oplevede under kommunalvalget, og sådan folk, der var uden for det. Der var jo rigtig mange af de der partiskift lige pludselig. Og det er jo... Det, der er lidt underligt, det er, at man jo bliver... Altså, selvom det er et repræsentativt demokrati, så de mennesker, der så skal repræsentere folket, de får lige pludselig en magt, som gør, at de måske kan handle uden for folkets interesser. Mm. Og jeg synes hurtigt er... Eller... Vi oplevede alle sammen, at der var sådan... at folk gik efter posterne, hvor de kunne få flest penge. Og man løb sådan meget lidt fra aftaler og sådan noget. Okay. Det synes jeg var ret ubehageligt. Så det er en politikerlede, du har opdaget, du har? Ja. Okay. Mm. Men er du så stadig aktiv for Enhedslisten? Ja, men sådan kun på medlemsplan. Jeg laver ikke noget lige nu for dem. Okay. Du er medlem af et politisk parti? Ja. Okay. Det må man også gerne spørge om en ansættelsessamtale, må man ikke det? Mm, det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Nå, okay. Er du medlem af en fagforening? Nej, okay, det er ikke. Super, det er godt. Du har, hvad det hedder, erfaring inden for fundraising. Oh, ja. Og skaffe økonomisk grundlag. Ja. Hvis vi nu, uden at afsløre for meget, fordi at, du skal også give os et incitament til at ansætte dig. Hvordan vil vi kunne få nogle penge i kassen her på ADF, på Antidemokratisk Festival? Fordi det koster jo også noget at holde sådan en festival. Ja, det er rigtigt. Jeg går ikke ud fra, har I overhovedet noget sådan... Ah, vi har lidt. Vi har lidt på kistebunden. Vi har lidt på kistebunden, ja. Det er ikke så meget. Okay. Jamen, så vil jeg umiddelbart, trække på noget netværk. Mm. Noget i erhvervslivet, tænker jeg sådan umiddelbart, men så må der jo også være nogen, som har interesse i det. Måske der er nogle sådan lande, der kunne være interesseret i at støtte det på en eller anden måde. Nå, ligesom moskeen, det er. Ja. Stor moskeen. Ja, det kunne være. Altså, så kunne man få... Ja, det er da en meget god idé. Allerede. Altså, det går godt, Sissel. Ja. Ja. Mm. Lande for lande til at støtte. Jeg noterer bare lige lande. Firmaer, men det er måske... Har du et bud på et firma, som vil være godt... Jysk sengetøjslager? Jeg tænker, hvis vi nu laver sådan en rigtig kreativ kampagne, så må der være nogle... det kunne godt være, der var nogle kunstnere faktisk, der kunne synes, det var interessant at støtte. Bum. Også for ligesom at blive branded på den måde. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Det er godt tænkt også. Lande, kunstnere og firmaer. Mm. Har du flere spørgsmål? Jeg kunne godt tænke mig at spørge, har du nogle spørgsmål til os? Altså, det må jo være lidt mærkeligt for dig, det her alligevel. Ja, altså jeg har faktisk... Jeg tænkte mest af alt sådan på festivalens budget, fordi det er meget rart lige sådan at have en idé om. Ja, det kan vi godt sige med det samme, at det er, at vi har 25.000 kroner.
Hvor okay. Altså en eventuel løn til praktikanten, den er ikke frataget nu der, men den skal trækkes fra også. Den skal trækkes fra. Ja, okay. Okay. Der køber vi så et kilo sølv. Vi køber en sølvbar ned fra Tyskland og for eksempel vi kan få den over landegrænsen ud, så vi slipper for at betale moms, ikke? Selvfølgelig. Ja. Og den får du så kvitterfrit i hånden. Okay. Altså hvis det bliver dig. Nu skal vi jo ikke give dig et job endnu, men det er bare en jobsamtale, og du er den første vi ringer til. Ja. Okay. Nu har vi jo, det er jo over telefonen det her, så der er jo nogle sanseindtryk, som ikke rigtig desværre får med. Så på en skala fra 1 til 10, hvor meget går du op i personlig hygiejne? 8, tror jeg. 8. Det ved jeg ikke. Det er svært. Det er godt. Det kommer også an på, hvor altså, ja. Men det er bad hver dag. Jeg vil godt sige med det samme. Jeg har det altså svært med sådan for meget parfume. Jamen, det har jeg også. Det er godt at høre. Jeg synes, man bliver sådan meget tung i hovedet af det. Ja, ja, der er nogle gange, hvis man går på gaden, og der kommer en eller anden dame ind foran en med sådan en rigtig kraftig parfume. Det kan jeg næsten ikke holde ud. Nej, det lover jeg. Det kommer ikke til at ske. Fedt. Er du ryger? Nej. Nå. Ja, man kan jo ikke få det hele. Tak, fordi vi måtte snakke med dig. Jamen, det var... Og du hører fra os. Så er vi nået til den anden jobsamtale i dag. Mhm. Jeg er stadigvæk imponeret over Sissel. Det er jo en virkelig dårlig måde at starte den næste samtale. Nej, men jeg siger bare, jeg synes, hun var sgu sød. Vi skal til nummer 2. Går, der havde vi jo ansættelsessamtaler her, jobsamtaler her i ADF, Antidemokratisk Festival. Og vi havde tre kandidater igennem på telefonen. Og i dag, der har vi simpelthen fundet vores praktikant. Vi blev meget jo et beskyldt for at stille ulovlige spørgsmål. Hvad tænker du på? Ja, man må bare ikke spørge, om folk er gravide, eller om de har tænkt sig at blive gravide, om de er medlem af en fagforening og alle de der ting. Jamen, det er man da nødt til at spørge om, ellers man ved ikke, om folk de går ud og får et barn sådan midt i det hele. Det er da super vigtigt at vide som arbejdsgiver. Ja, specielt når man er en forholdsvis lille institution, som vi er. Jamen, det ville jo smadre os fuldstændig, hvis vi havde betalt en praktikant til at komme her, og så gik hun hen dagen efter og læser sig gravid. Hedder det det? Og ligge sig gravid? Ja. Det nok. Sagen er den, at vi har diskuteret frem og tilbage, hvem skal vi vælge, hvem skulle være vores praktikant. Mm. Og her kom de sociale medier også virkelig også til gode, fordi inde på Tinder og Snapchat, der har der været simpelthen så mange positive tilkendegivelser for de forskellige kandidater, vi havde. Men særligt meget på én. Særligt meget på én. Skal vi afsløre det? Ja, det er derfor, vi gør det her nu, ikke? Jo. Det blev Sissel! Sissel! Hej Sissel. Velkommen til. Sissel, du klarede den den jobsamtale simpelthen til UG. Det er jeg da glad for at høre. Jeg kunne fornemme lige med det samme, der var kemi mellem os. Der var let til latter. Mm-hmm. Du grinede af vores jokes. Det er en rigtig god start. Det var start. Også rigtig gode jokes, vil jeg sige. Det var meget flot. Hun er verdens bedste praktikant. Det fortsætter nu. Hvad fanden var det nu, jeg vil sige? Nå jo, det var din første jobsamtale. Ja. Ligesom det var vores første ansættelsessamtale. Lige præcis. Og jeg synes, vi klarede det faktisk alle sammen rigtig godt. Jeg synes du ikke også, vi klarede det ret godt? Det var så flot. Det var altså stående applaus. Hvordan havde du det med at blive spurgt, om du var gravid? Og det der? Var det noget, der gjorde dig noget særligt? Det tror jeg meget roligt. Jeg vidste godt, I ikke måtte gøre det. Men jeg tænkte, jeg ikke ville rette jer. Ja. Og den personlige hygiejne, som vi spurgte dig om, den må jeg sige, den er vi blevet... Du sagde, den lå på en 8. Ja, okay, jeg vil sige, den kan godt sige så op på en 9'er. Altså, 9,5 måske? 9,5 ud af 10. Okay. Der har ikke været nogen lugtgener fra Sissel, og du sagde, at du gerne ville frabede dig parfume. Ja, det har og det er, jeg. Og der har ikke været noget som helst af den der. Nej. Bravo, bravo, bravo. Ja. Og din løn, den bliver jo 1 kilo finsøl. Det gør den. Hvad skal du bruge sølet på? Det ved jeg faktisk ikke endnu. Jeg tror måske, jeg vil gemme det til revolutionen kommer. Jamen, der kan man hurtigt få brug for noget redde ædelmetal. Ja, det kan måske være en idé at gå ud og forhandle dig til mindre stykker sølv. Fordi du får det jo i en bar. Det er måske meget rart at have sådan nogle små stykker sølv, man kan forhandle med manden på gaden, når revolutionen kommer. Ja, det tror jeg, det vil jeg gøre. Sissel, apropos penge. Du skal have nogle arbejdsområder. Ja. Og du snakkede om, at du havde erfaring inden for funding. Det er korrekt.
Så vi har simpelthen besluttet, at dit primære arbejdsområde, det skal være at skaffe penge til festivalen. Jeg skal gøre, hvad jeg kan. Har du nogen umiddelbart kontakt til nogen? Er der noget på beding? Jeg tænker Katar. Er det ikke det, vi går efter? Måske Saudi-Arabien? Katar, ja. Saudi-Arabien, jo. Den kan jeg godt lide. Katar eller Saudi-Arabien, de har masser af penge. Og de har også lige bygget, altså Katar har jo lige betalt for en stor moské. Ja. Så man ved, de er villige til at punge ud. Ja, hvis de ikke har brugt alle pengene i hvert fald. Nej, det har de virkelig ikke. Nej, det må vi ikke håbe, de har. Det har de ikke. Jamen, går du i gang med det? Det kan du tro, jeg gør. Hvem skal du ud og ringe til nu? Ringer du til nogen? Jeg tænker, jeg ringer direkte til Katar. Fedt. Godt. Godt arbejde. Så er vi sådan set bare skidehamrende tilfredse. Den demokratiske drøm.